Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget creative igen, og det gør vi sammen med Isco, og det er et horror map. Vi spiller faktisk to horror maps, fordi den første det var ikke så langt, selvom vi brugte tid på det, fordi vi er dumme. Men altså, selve banen var ikke så langt alligevel. Så vi spillede to, og du har lavet to forskellige map creators. Den ene, der var sådan lidt mere scary end den anden. Den anden, der var lidt bedre lavet, sådan historiemæssigt, hvis det giver mening. Men det var nogle udmærkede maps. Ikke sådan synderligt, vanvittigt, imponerende. Altså, jeg har prøvet bedre. Men det var stadig sjovt, og jeg fik et par choks engang imellem, så blev sådan nogle små dumme nogen, som jeg er bare lidt en pivskid. Så jeg får lidt en chok engang imellem. Jeg skal hjælpe mig med et kyser med i dag. Det bliver godt. Fordi at sidst jeg skulle spille det selv, der det brød jeg mig ikke om. Det brød du da ikke om? Nej, det er ikke så meget mig. Det er sjovt at filme andre. Okay, så prøver vi det. Ja, han ligner en lille pige. Det er ikke godt. Nu må vi vente snart 10 sekunder. Hallo? 1, 2, 3. Ej. Tæt på. Jeg ved ikke, hvor højt mit lyd er. Det... Jeg håber ikke, at det er for lavt. Og man har en lommelygt. Hvordan man bruger den? Sådan der. Yes. Okay, vi er... det er vel entréen på hospitalet. Og kan se, der stod et ettal, så jeg går ud fra, der er sådan flere levels. Og så skal man... Yeah. Og der står... Der stod også, det var escape. Ja, der stod også, at man skulle ikke have nogen parkour-skills overhovedet. Man skulle bare have IQ. Men get stop help. Hvorfor skal vi... Hvad stopper? Hvad skal vi stoppe? Vi skal tænke klogt, Isco. Ja. Var det rigtigt? Hvad lavede du der? Det var rigtigt. Hvad gjorde du? Jeg gik og hoppede op i det her. Okay, jeg fik et lille... lille chok. Ikke vanvittigt meget. Der var lige en teddybjørn, der sagde en lyd. Det er skide godt. Okay, hvad er det for en nødkop, der ligger der? Har æderkopper 4 øjne? Hvor mange æderkopper? Nej. De er flere, nej, har de ikke? Har de ikke flere? Det er bare mørkt derinde. Og dem, nej, er jeg gode. Dem bruger jeg rigtig meget. Ja, dem bruger jeg rigtig meget sådan nogle. Ja. Ja, jeg motionerer faktisk cirka... Ja, en gang om året måske. Det... Ja. Der hopper du lige på sådan en der. Ja, det måske, går måske mere en tur eller andet. en gang om året, skide godt. Bagsting. Er der en gravsten? Ja. Og der er lys. Kan man gøre noget med dem? Nej, det kan man ikke. Er det din gravsten? Nej. Det... Jeg er ikke lige dødsens endnu, i hvert fald ikke. Kan man noget med den her tættebjørn her? Nej, den sidder bare herinde og ser dum ud. Skal vi ikke bare... Hvis nu kommer her op til gravstenen, ikke? Ja. Så kunne det godt ske, at man bare skal hoppe herned. Hvis man kan man det? Ja, ved du hvad, det er faktisk smart. Det havde jeg ikke lige set. Nej. Jeg er glad for, at du gik først ind, for jeg fik ikke så stort et chok. Altså, jeg har fået et kæmpe chok, tror jeg. Og så baiter du mig lige, sgu. Wow. Jeg synes ellers lige, at jeg har 200 IQ der. Ja, det er, ja, men hvis man går den anden vej, kan man det? Nej, det kan man ikke. Hvad hvis man... okay, det var der. Okay, jeg tror faktisk, den kom længere hen. Okay, jeg fik et chok, hvor jeg lyder der. jeg troede, den var længere hen, så jeg fik også... Ej, det er dumt. Jamen, vi skal bruge vores hjerner. Jeg har været inde mange gange, hvor jeg bliver løbet derind. Et eller andet. Nej, ude af jeg sidder fast nu. Det er måske lidt. Hallo, Harald. Sådan, jeg kom ud. Hvis man går herop. Jeg kunne lige trykke E på skraldespanden, så tog jeg skraldet ud. Ved du hvad? Jeg ved ikke, om det gjorde noget. Den? Nå, okay. Det lød slet ikke mere, at jeg stod noget ved. Wait, har det her været åben hele tiden? Hvad for noget? Den har ændret sig, den her dør, har den ikke? Jo. Og der er en alle mulig mærkelig musik. Hvorfor er der det? Ja, det er lidt skævt det der. Det er faktisk lidt creep. Der er et hul hernede i hjørnet, er det ikke? Nej. Der er bare ikke noget. Okay. Det er faktisk bait. Jeg mener ikke. What? Det er godt. Hvad sker der? Jeg gik hen i et andet hul. Jeg kan ikke lide skid. Hvad? Hvor... Man kan ikke se, hvor... Her er den måske der? Ja. Kom, gå den rundt. Hvor man kan gå op her. Op. Og så hoppe op her. Hvor er du henne? Du er... Ja, og så går du bare op langs kanten her til. Og så... Nah, okay. Og der er fjernsyn. Ah! Så står der et eller andet der. Activate the experimental... Experiment chair. Jeg tror, vi skal herned. Ja. Yeah. Så er vi nemlig tilbage. Nah! Så er det her til tandlægestolen. Der har hele tiden været den der krukke der. Krukke? Eller den der ting. Den der...
Er der en krukke? Hvad er det der er lige på midten af den? Årh! Den tog jeg slet ikke, før du pointerede. Okay, det er godt, godt jeg har dig med. Nej, de her døre der bevæger. Hvorfor er det? Hvorfor jeg godt kan lide dem? De er så f... Ej, det er så... Ja. Jeg tjekker... Årh! What the... Jeg er rigtig godt lide, at du lige tager dem først, for nu får jeg ikke et stort chok. Det er godt. Er vi døde her i skolen? Jeg tror vi er døde. Ja, så kommer man op til checkpointet igen. Okay. Hvad er det? Jeg prøver også lige at tjekke alle rummene her. Okay, det der musik der, det må godt lige... Det er lidt ulækkert, det synes jeg. Vi skruer lidt ned for dig. Hold op, det er ulækkert. Okay, så jeg prøver lige at gå herned igen. Det er så ret søde de spøgelser her, synes jeg. Men... Hvorfor har den her... Hvorfor har ham her anderledes? Hvad er det med ham? Næ. Altså, det er jo en walkthrough, men jeg tænker, vi kan godt lige kigge lidt med, inden vi begynder at... Åh, jeg har noget. Fly me out of here. Ah. Wait, what? Så var det bare... Hvor tog jeg bare til næste level? Jamen, der er stadig level 4 nogle steder her, gør der. Næ, så er det bare en del af det level, jeg ved. Det kan godt være. Jeg tænker, man kan aktivere. Hey, ind i kabinen? Du er lige igennem den der. Ah. Så er vi ved level 4, okay. Karen, quarantine hall. Oh, nej. Og der har det bodybags ind. Okay, der så der lige i dem her. Det er nok ikke, det er måske ikke så fedt af mig at begynde at hoppe på dem, men altså. Hopper du over på bodybags? Ja, det er måske ikke lige så sødt at gøre, men altså. Det er lige, du beder om dem. Ja, lidt. Og der er spejl her. Oh. Ja, det er ulækkert. Jeg vil lige prøve igennem et spejl. Jeg får sikkert det der choklimit, eller... Nej. Wait, hvor er jeg henne nu? Nå, okay, man kommer bare her. Ah, okay. Man kommer bare ned i det samme rum. Okay. Så jeg. Der var... der er et hul i tæppet. Hvis det her oppe ikke er vejen. Det kan ikke godt være, det er det. Men jeg troede også den anden, det var da også en... Det var vejen der. Nej. Det var ikke vejen. Nej. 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 Hvad nu? Jeg prøver at gå derind. Ind i maleriet? Ja. Åh, yeah. Oh, hej med dig! Jeg lægger lige alle tæpperne her. Om der skulle være et hul i en af dem. Nej, for fanden. I skår! Jeg sidder fast. Sidder du fast? Jeg kan ikke komme ud af. Men der er ikke nogen sideveje herinde, vel? Nej. Man kommer bare ud her. Og så rører man bare ned. Kan man så? Wait a minute. Og det der jeg prøvede med at falde ned. Kæmpe parkour kom her. Kan du trykke på noget der? Men der er hul i loftet. Nåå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  hopper du bare derop. Men du... Ej, jeg gled ned. Nej, hvor er det dårligt. Hvor er det dårligt. Der er et hul i loftet. Okay, ja. Jeg kan også se, jeg faldt også ned der. Okay, så man skal stå sådan lidt ude fra den, og så skal man måske hoppe op. Skat, svær, jeg fejler det der hop virkelig mange gange nu. Ja. Bitch. Det er også, at jeg ved bare ikke, hvor jeg skal hoppe hen deroppe. Og det er deroppe, der er en knap. Er det? Jeg hopper op. Ah. Born Shockwave. Jeg skal hoppe den her vej. Det er fint, kunne du ikke finde det. Er du? Ah, den der. Sådan der. Nej, jeg ser ikke mere. Hvad skal vi så med dem? Ja, det er jo så spørgsmålet. Var det ikke så ikke? Jo, du kunne se level 5 oppe. Herop. What? Og med op så hop. Ah, vi skal gå hen til væggen over. Tror jeg. Okay. Yes, ja, så skal jeg dig en anden vej. Wait, når man mister sin omlykke, man får den igen. What the... Okay, ikke værd så stop. Jeg fik lidt... Hvor skal jeg ind? Nå, så skal jeg op her. Du lige løbe først, ja. Ja, jeg ved ikke, hvor jeg er henne nu. Nå, jeg er nede ad trappen. Okay, skide godt. Skal man gå udenfor? Nej, det kan man ikke. Okay, vi skal være indenfor. Det her, det er mit kontor. Hvor har du kontor henne? Jeg har kontor herovre. Jeg har fundet et hul. Jeg er nede i et hul. Åh! Oh, okay, der er bare... Jeg tror, det er bare det der. Oh my god! Ja, okay, hvorhen ser du dit kontor af? Det er altså noget af det fancy kontor, du har fået der. Ja. Hvad er det? Jeg har en note heroppe.
Jeg kan ikke læse, hvad jeg har skrevet her, for min håndskrift er ikke så god. Jamen, det er min heller ikke, så det skulle du ikke kede af. Den bedste dag i mit liv i folkeskolen, det var dengang, jeg fandt ud af, at man skulle... at man godt begyndte at skrive på computer i stedet for. For så kunne folk faktisk læse, hvad det var, jeg skrev. Hvor var det mere lys, synes jeg. Det tager nok en del af charmen af det, hvis det... Jeg hopper op der, men... Det virkede ikke. Nej. Det er fejlet. Noget om bag dem her ligner det. Måske. Men man kan ikke komme... Det kan være, man skal få nogle impulse grenades eller et eller andet, så... Så jeg her? Hva? Bare hop her og op på den. Nå, okay. Nå ja, okay. Jeg tror... ja, jeg synes... Der var den dumme witch bitch igen. Jeg har fundet... Vil du være med til at udforske her? Ja, hvad har du fundet? Jeg har fundet en knap, der hedder Open the Security Barrier. Vil du være med til hvorfor, hvorfor er det, du er så meget bedre til at finde ting end mig, Jesko? Du nu går heroppe ved toppen, ikke? Jeg skal lige herud. Nå. Ja, Nå. Hvorfor er du er så meget bedre til at finde ting end mig? Jeg er bare 200 IQ. Så er der... Inden du hopper ned der, så er der den der. Den tror jeg åbner op, så vi kan komme ud fra. Jeg ved ikke, hvad det her... Dab! Okay. Du får lov til at overleve lige lidt længere end mig. Ja. Du er god til det, sgu. Det er godt, jeg har dig med. Godt spil. Åh, shit, den vil også med. Okay, vi skal den her vej. Vi skulle ikke den her vej. Klarede vi den? Åh. What? Crazy. Ah, okay, det var ikke det sværeste, men... Ah, var det det? Jeg ved det ikke. Was the map too easy? Hmm... Faktisk blev jeg ret glad for de der dual wielding. Ja? De fylder så lidt i forhold. Ja, det er rent, og jeg kan bare ikke lide den måde, man sådan slår. At det ser så mærkeligt ud, synes jeg. Ja. Hvad er det her for noget? A13. Du går i seng. Unlock dog. Du er vågnet op med det samme. Men er du virkelig vågen? Find en vej for at komme ud af det her marked. Du er faktisk bedre til at oversætte engelsk end jeg er. Jeg er rigtig dårlig til at oversætte engelsk. lille chok, lille... Nej, okay, jeg fik faktisk lidt chok. Wait, løb om, man skal bare... Har vi ikke lige været her? What? What? Du så også det der, gør det ikke? What? The fuck? Hej. Kæft, hun er grim. Okay. What the? Wait! What the? Det var lidt. Så er det bare musik. Okay. Jeg... Hvad er det her for noget? Den ændrer sig. Vi skal tilbage. Hvad er det? Ja, jeg har ret. Nu skal man så skynde sig tilbage. Jeg tror, vi lavede en kæmpe fejl, men så langt. Ja. Jeg tror, du skal gøre lige, når den ændrer sig, og det gør den ret hurtigt. Hvad er det her for noget? What? Vi var så tæt på det. Måske ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg var herinde, men jeg ved ikke, om det er... Altså, der var ham der. Er det en han eller en hund, tror du? Der var også en. Der var en herinde, ikke? Jo. Ja. Jeg løber langt venstre side, du tager højre. Yes. Ja. Okay, what the fuck? Jeg tager lige vis på en ting her. Det er måske en meget god idé. Hun er su... Er det en handler nu, tror vi? Det er jeg nu. Wait, what? Til venstre hjørne bag dig, og croucher igennem, og så falder du ned, og så rører du bare videre. Og så rører du ind i det der mærkelige rum, og så kan du blive tilbrugt hertil. What the f... Ja. Hej! Hvor er I kunne play lige der? Det er skide godt. Help me! Så er du bare ham der. Hjælp. Var det det? Okay. Okay, det er en mærkelig map, det her. Ja.
Er der jumpscares også? Er det ham bamsen her? Ja, men hvis du gik derind på det rigtige, altså et tidspunkt, så blev du til, what the hell? Jeg blev tilportet væk indtil, what? Isko, hvor er du henne? Gønne. Ja, har du klaret noget igen? Nej, hej. Nej, jeg ved ikke, hvad der skete. Hvor, hvad, hej, du er lige her. Nej. Ja, det der. Hej. Wait. Hvorfor? What the fuck? Jeg er en lille smule konfust. Nej. Okay. Jeg prøver bare at sende dig eller jeg kan trykke på. Det er der ikke. Ja. Yeah. Skal vel have låst den der dør op på en eller anden måde? Jamen det er det, jeg tænker. Men how? Don't understand how. Am I sneaky? Hej. Hvad laver ham her? Får jeg et chok nu? Hvordan kom du derind? Jeg er inde ved en bamse, der har hængt sig selv. Jeg kom videre! Inde i rummet med den der bamse der. Der er bamse, der hænger sig selv. Wait, what? Hvor fanden du løber hen? Ja, jeg løber bare lige ud, så bliver jeg teleportet. Hej. Hej, hvad ser du? Det er mange pixels, det der. Det er det. Oh my god. Okay, den har jeg ikke lige set komme af. Okay, yes. Skide godt. Der var lige en lille jumpscare der. De er ikke så kreative med at lave forskellige jumpscares. Nej. Men jeg tror også, det tager meget plads at lave. Hvor er jeg henne nu? Jeg tror, jeg har fundet noget, Isko. Måske. Hvordan kom du derned? To døren på højre hånd, tror jeg. Ja. Jeg er bare her, stok hernede for evigt. Er det? Ja. Yeah. Der kommer lige til at gå ind tæt på den der igen. Hvad var det? Der løb i et eller andet her. Jo, der var et hul. Okay, der var et hul i tæppet. Det er det selv ikke creepy ud, Isko, bare ordentligt. Det... Ej, der kommer ingen jumpscare. Der var ingen jumpscare, men der er edderkopper. Der er mange edderkopper. Gør de noget? Wait. What the... Altså, hvad er meningen med... Kom du bare tilbage? Ah, hej. Ad? Ja. Ja, vi kommer der mere nu, eller? Ja, vi kommer nok til en til. Der er fugleskramsler. What is this? Det er sgu da dig, Klum. Jeg havde lige set den komme, så jeg fik ikke en kæmpe chok, men... shit! Okay, den havde jeg ikke lige set komme så, til gengæld. Okay, så man skal løbe, når hende den gamle sure dame kommer. Jamen, man døde også, når man kommer til Danmark. Løb! Run! Ja, der var... Rundt om hende. Nej, jeg ramte hende. Rundt om hende. Yes. Du må bare løbe dernedad. Jeg løber. Ja, så bliver lidt skævet. Åh, nej. Hej, skal jeg... Det ligner nogle meget lysende øjne, det der. Det... Nej. Kan du... Nej. What the fuck? Hej. Wait, hun var der. Hun var der. Ikke lige en der. Der hænger bamser her. Hvorfor er det? Hvad er det? Okay, på kig op. What the... Holy shit. Det er lidt skæv rum det her. Der er parkour. Okay, jeg prøver lige at... hej Isko. Hvor langt skal jeg op? Hej! Så brænder man bare, okay, voldsomt. Der er låst. Wait. Man kan gå ud. Man kan bare gå igennem. What? Man kan bare komme bag også, what? Ja, jeg går herover. Open. Hej. Jamen, du er rigtig fint, jeg har dynamit. Hvad skal der være?
Kan man have det med herind igen? Der er også en dør herovre. Jeg tænker på, det er din dynamit, der kan smadre det der. Ah, det giver god mening. Gå hen og tryk E. Nå, du skal gå hen og tryk E. Nå. Vent lige på, at vi ikke dør. Sådan der. Fake rock? Nej. What? Jeg tænkte, det var det, jeg tænkte. Det troede jeg også. Kom et kigge. Hey, wait. Hvor gik jeg hen nu? Det er et andet rum, det her, er det? Over der. Kom her. Oh my god. Der er et andet hus også. Men... Er det et andet hus? Ja. Der er mange døre herinde. Det var jeg nu. Men hvordan kom du derind? Nej. Det er der, vi kom igennem først, så. Det er anderledes, end da vi gik ind i hvert fald. Ja, så fik du gået igennem den modsatte vej. Nej. What? Jeg wait, what? Jeg er da ikke det samme sted som dig. Ja. Kan du gå derind? What the hell? Men det er forskelligt fra hvilken side, man kommer ind. Ah. Hack, jeg kastede bare en dynamit ind igennem vinduet. Ah, smart. Jeg ved ikke, om du er det, der gjorde det, men det er åbnet. Både det lige dig. Så kan du få den hvide. Jeg er ikke høj nok til den. Nå, okay. Ej. Nej, der var hende en gammel dame. Det var langt, som vi havde set hende. Åh, man kunne noget her. Wow. Pick up tool. Jeg har stået på tool. Smart. Det var sådan en tool rack. Ah. Det er jo bare. Ja. Hvad vil du have drik? Take key. Jeg fik en nøgle. Hvor er der dør låst hen? Hvor er du henne? Der er min dør. Unlock with key, står der. Og Søren. Har du fundet? Okay, du er jo sneaky. Okay, hvorhen? Hånd? Hvad er det lige her for noget? Så, op her? Det er et mærkeligt hus, det her. Ja, det går lidt op og ned. What the fuck? Jeg føler bare, at du bliver ringet. Han ligger væk, okay. Og der er en trap dernede, så jeg skulle hoppe af ikke noget. Hej. Var det den rigtige vej? Ja, det var det. Du får bare lige, du støder lige på vores gode venner der. Ja. Og hun kommer også. Okay, hallo. Kan du skyde hende eller hvad? Nå, det kan godt være. Ja, det skal vi nok. Jamen, den anden side er hun der også. Men jeg tror, hun spawner. Døren åbnet. Creepy. Åh, så kan jeg nage hende. Vi er klar, vi nakker hende bitchen der, Visco. Jeg ved ikke, om det første map eller andet map er bedre. Jeg synes, det første var lidt mere scary, men det her det var lidt bedre lavet, på en eller anden måde. Ja, lige i starten var det sådan lidt mærkeligt, synes jeg. Ja, meget. Det er hende der, den mærkelige dame der, hun er lidt. Okay, jeg tror, det er fint, at vi lige spiller begge to. Så har vi lige prøvet lidt forskelligt. Det er stadig ikke så godt som det første horror map, vi spillede, synes jeg ikke. Nå. Men ja, det er jo heller ikke, altså, jeg ved ikke, om der lavede det. Det gør, vi kan finde ud af, om han har lavet flere på et andet tidspunkt. Det må vi lige se på. Okay. Men det er alt for denne gang. Hvis du kunne lide den her video, må jeg meget gerne smide et like og subscribe på kanalen. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og ja, kan I have det rigtig godt. Farvel, Lisko. Farvel.